Action! Vi har haft en konkurrence kørende om, hvem der kunne sige de dummeste ting, eller de sjoveste ting, i løbet af de her 3 dage. Og Emil han vandt med replikken. Politiet blev aldrig indblandet. Vi betalte bare. Så nu skal han op i med en eksploderende redningsvest. Værsgo. Og vi beder om absolut stillhed. 10, 9, 8, 7, Kom nu! Bånd ruller! 5, 4, 3, 2, 2, 1, away! Det er kun den ene, der... Jeg så ham godt. Den ene halvdel manglede, og så øjeblik efter... Hvor fløjt i fløjten? Hvorfor ikke godt? Nej, det er hvis man skal puste mere luft i. Det tror jeg ikke, det behøves. Den er fandme klam, den der. Ja, op. Så er det godt. Men den virkede kraftedeme. Først så gik han ned, så kom han op. Den ene halvdel. Og så kigger han sådan lige som om, at der ikke skete noget endnu. På den her. Kan du ikke få den af? Og så kigger han ud til den side, der er ikke noget der, så står det på igen. Jeg vil meget gerne have den anden.